Og... fri! Du kan ikke gøre noget. Velkommen til, der kommer en sindsjobleting i Fortnite, hvor du kan bytte til Dr. Doom. Han har 1000 liv og kan skyde med alle mulige seje ting. Ikke nok med det, så har vi fået Mythic Dual Micro SMG, der ser rimelig vildt ud. Og så har vi fået endnu et Marvel item, nemlig Serious Claws. Så husk at se med i hele videoen, så du ikke går glip af alt det nye. Glem ikke at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i item shop, vi har sat stor pris på, så brug min kode, altså GoldenJay. Mange tak til alle, der bruger den. Og du kan som altid finde dit sindssygt fede GoldenJay merch på goldenjay.dk. Så nu skal vi sådan noget til den nye. Jeg er opdateret ud, og det allerførste, vi skal have fingrene i, det er altså faktisk herovre ved Erectus. Og det er, fordi hernede, der går Gwenpool rundt, og det er altså hende, man kan købe den der Mythic Dual SMGA, som ser ret god ud. Og så har vi selvfølgelig taget Dr. Doom skinnet på, som jeg fik tilbage i Reddit Chapter 2, sæson 4. Og der har jeg den af guld, men det kan jeg så blive til Dr. Doom senere i spillet, hvis vi får den Dual Island, der jeg gør, som man kan det. Og der er altså kun 5% chance for, at den spawner, så det er altså ikke helt sikkert. Men pistol her, så lad os se, så bliver der snak med dig. Yes. Og så har vi den, så den koster 600 guld. Den koster en lille smule, men der har vi altså allerede Mythic. Og der er en, der lander rimelig sent der. Det fortryder du. Kom så her. Yep. Det var første kill. Der er ikke nogen chest. Nej, men der er Big Shield. Så vi lige få poppet de to. Og der er en til Dual SMG. Den kan vi da også godt tage med. I stedet for pistolen. Og så tager bandage med. Så tænker jeg, bare vi så hen til Grimgate måske. Så kan vi lige få fundet en jetpack. Og boost. Vi skal bare afsted. Og det er den der vej her. Så er den loot, hvor man kan blive til Dr. Doom. Der er altså kun 5% chance for, at den spawner. Så det er altså ikke så meget. Men lad os se, om vi er heldige nok. Men det er så fedt at være ham. Og jeg kan skyde med sådan en grøn laser ting. Og nogle andre sådan, jeg vil sige, blast ting. Det er ret cool. Så har det altså 1000 liv. Det gør det bare endnu mere sindssygt. Det kan jeg så, hvis vi heldigvis finder Serious Claws. Hende i Marvel-test. Lad os lige se, hvad den har. Der var jetpack. Okay, lækkert nok. Men faktisk det, vi er lidt efter. Så skal vi lige prøve at få noget Serious Claws. De er altså, jeg også kommer med i spillet nu. Der har vi en Flowberry. Tag gerne med. Så er det bare hen og se, har der været nogen? Jeg håber ikke med den. Jo, det har der med den. Der har vi altså Serious Claws. Det er altså det nye, der er kommet. Men der er en, der skal fight derovre. Hvad så? Ej, du er så slidt. Du er sindssygt slidt. Yep. Der kan den her Dual SMG her i Mythic altså bare laser igennem. Det var altså ret nemt. Så lige få på et pixel, så vi får fuld liv igen. Det glæder mig så meget til at komme ud og laser endnu flere med Dual SMG. Og så har vi altså Serious Claws her. Lad os prøve at tage dem med. Så det man kan med dem, det er, hvis man sprinter. Du kan se ned i højre hjørne, der charger den op nu. Det kan man bruge senere. Så hvis vi hopper og så trykker, hvor vi skyder. Altså, jeg gør en masse skade sådan her. Og det skal altså også ud til dag. Jeg tror faktisk ikke, der er mere spændende her. Så skulle der lige være en bedre shotgun. Jeg tror, vi får fundet over ved The Raft. Der var ikke noget spændende. Sidste test, inden vi smutter igen. Lad os se. Nej, der var heller ikke noget. Andet end de der shieldbreaker, de er altså også kommet tilbage igen. En til. Nej, så er det her til Raft herover. Så skal vi have medaljen, så vi kan scanne folk. Medaljen er altså ikke blevet taget nu. Det er rigtig godt. Der er en derovre. Og måske se mig. Frem for 69. Du cracket. Vi får en anden gang. 14 hvid. Hvor så slidt. Ej, jeg kan ikke glemme, jeg bare kan laser det sådan der igennem. Ej, hvor er det fedt. Jeg tror, vi tager den her guld shotgun, indtil vi finder en bedre gatekeeper. Så lad os lige få... Jeg brugte lidt mere flowberry, fordi hun fik dog ramt os for lidt over 100. Så det er bare ned og få fundet hende her. Ja, Emma, der går rundt. Så prøver at kigge herind. Vi slår væggen væk. Der sidder hun. Så skal der så bare lasers. Det går sindssygt hurtigt. Du skal altså lige gå væk. Det er altså meget godt, vi har den her i Mythic. Altså, hun mister så meget liv på sådan et magasin. Det er ret vildt. Der er en rigtig spiller. Der fik jeg et lille chok for lige. Det var altså ikke forberedt på. Jeg tror der er en simpelthen, jeg kan altså ikke få fat i. Den der. Ja, sådan der. Lad os se, der skal andet. Der er en spiller derovre. Langt væk, men vi skal hen til dig. Vi skal først lige få healet, fordi det går ikke. Jeg tager en fight nu, når vi har 68 liv. Ja, en tæt for lidt at have. Jeg synes, vi bare lige kan finde noget healing et eller andet sted. Det har jeg brug for. Kom så. Der er minis. Der skal ned igen. Der er en dernede. Okay, jeg satte sig. Yeet. Kom så her. Hey, 28. Det var endnu et kill. Der er stadig en, der løber rundt helt over, kan I kan se. Men først var de poppet et til Big Shield. Men vi skal også prøve den her. Jeg er Serious Claw, men først skal jeg så lige have noget mere liv. Så lad os prøve at finde ham, der løb rundt herover. Der er i hvert fald fodtrin. Ja, dernede. Er du klar? Der er altså ikke svar, man kan gøre med. Ja, du er lidt som det her. Så er det ikke i Mythic. Der er I nede under mig.
ramte hinanden sådan rimelig godt. Lidt for godt, vil nogen mene. Så jeg satte lige den her vej her. Medkit. Der er Flowberry. Skynder sig at få poppet den. Jeg var nede på 17 liv eller sådan noget. Det var altså ret ondt. Men heldigvis så har vi medaljen, der scanner. Og det er altså en stor fordel. Jeg scannede igen. Så sidder så bare der på venter. Så prøver jeg at slå det ned. Vi skal jo ned derfra. Kom så. Du var lidt forbi. Uramt. Hvor skal du hen? Du skal ikke flygte. Lad være med det der. Jeg tager efter dig. Ramt. Cracket. Ja, jeg fik dig. Bunkerne, de er altså... Jeg er også blevet åbne, kan jeg se. Så det kunne da være, vi lige skulle... Jeg går hen i sådan en. Og der har vi jo en god chest. Der er en til, der skyder. Det får vi. Der er Pixel. Det kan vi da lige få poppet. Og så tager vi Minister med. De skal altså stadig lige herover til. Så må du følge efter dig, der skyder. Hvis vi lige kunne få scannet her. Der er en dernede. Okay, det bliver spændende, det her. Der er en nede i bunkeren. Og vi skal ned. Au. Au, hvad sker der? Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg sad fast. Det var så mærkeligt, det der. Den der rampe der, der sidder i. Jeg væggen bag ved ham der. Den plejer jeg aldrig at kunne blive. Jeg sat sådan, som den blev. Så jeg var så forvirret. Men lige på vejen i et nyt spil. Der har vi Showslores. Men faktisk en lige herovre. Kom så. Jeg ramte virkelig dårligt med den. Det er altså første kill. Og så lad os lige få... Jeg har fundet det her spil her. Og jeg kan se, The Raph-medaljen her, den er altså ikke blevet taget. Lad os lige prøve at kigge her omgang. Så vi kan se, hvor der er en, der løber rundt henne, fordi der har altså været nogen. Lad os prøve at slå det her. Så lige kigge ned. Nogen, der fighter os. Herovre. Kom så her. Kom lige herinde. Du er gået ud. Hvad er det markeret? 39 hvid. Perfekt, der sindssygt. Der er altså flere personer her. Lad os lige få poppet Big Shield. 37. 37 igen. Vi er bare dernede nu. Så popper vi der et til Big Shield. Hvor går Emma rundt? Så sidder hun stadig her. Nej, det gør hun ikke. Hun går der. Jeg har lige fået gjort sådan der. Så skal han altså bare over til hende nu. Hun kommer nu. Så sidder dernede. Og for 120, det er altså pænt ondt. Hvis jeg bare kan få den der medalje der, så lige få skærmet. Det kunne være så fedt. Men der er altså sindssygt mange her. Yep. Der er to personer her. Og så. Ja. Så tager vi det der. Og der er skærmet nu. Så skal vi lige en lille smule væk, fordi vi skal igen lige have healet. Der er altså to personer der. De fighter nu. Og for 24. Storm kommer også, kan se, så jeg tror bare, vi tager en lille smule i forvejen. Så lige et Big Shield. Der var flere splashes. Det tager jeg også gerne. Så kokosnødene. Pas dem her. Perfekt. Så måske lige nogle floppers eller sløbfisk. Så klar til at tage tilbage igen og kigge. Der var et sløbfisk. Så bare lige to mere. Der skal andet nå. Men de er altså ikke kommet. Jeg er helt over til. Der var nummer to. Så bare lige den tredje og sidste. Okay, super. Så tager vi dem med. Jeg synes ikke lige, jeg kan se dem, men... Altså, det kan jo være, de går hen til bunkeren derovre. Så lad os prøve at se, om vi kan scanne herovre. Der er skudt helt derovre. Okay, det er altså langt væk. Du må komme hen til mig, hvis du vil noget. Det har du til i sidste game, det var, der var inde. Jeg ramte på den her måde her. Det var så forvirrende, fordi... Det plejer man altså slet ikke at kunne sætte på den måde. Og det ser så mærkeligt ud. Og så var jeg bare... Jeg står fast her. Men heldigvis skal det ikke i det her game her. Lad os bare lige få fjernet med det samme, så det kommer til at ske. Der har vi noget gatekeeper i lilla med drum mag. Der var ikke rigtig noget. Heller ikke noget. Hvad lige kunne se? Måske combat. Lad os prøve at tage den med. Og så lige stoppe der guld her. Så lad os lige få modtet den. Så den er klar til at laser de andre. Så på med laser. På med must break. Så er vi klar igen. Og der skal andet, så vi ved, at der ikke er nogen, der sidder heroppe. Det er jo perfekt. Og så håber jeg virkelig, at vi er heldige, at vi får Dr. Doom-øen. Det kunne være det fedeste at få. Der er en, der skyder afsted. Skyder dernede. Du skal have den der. Du er klar? Det tror jeg ikke, du er. 50. Der døde du. Det er altså meget sjovt at bruge den her Serious Claws. Og jeg kan se, nu er altså... Jeg tager altså helt op på 100. Så hvis jeg højreklikker det, hvor jeg sigter ind, så får man sådan noget supercharge. Og så kan man sprinte jo uendelig tid. Hvis jeg sprinter nu, så kan jeg blive ved med det i noget tid. Og jeg løber så hurtigt. Man kan faktisk gøre sådan der for at rotere hurtigere. Så hvis man løber og så hopper, det er altså også en meget god måde at rotere på. Hvis man ikke lige har jetpack, så kan man bare lige løbe, hop, tryk. Der går Artemis rundt. Og du skal da lige komme også, fordi du kan jo også scanne. Så har vi altså to, der kan scanne nu. Og de her silverbrikker kan vi lige kaste på den der. Så vi får guld. Har jeg brug for. Og så en sidste gang. Stop alle sammen. Der var 300 guld. Og jeg kan faktisk se, der er en medalje herovre. Så jeg prøver at tage hen til den.
Au! Jeg er lige foran nu. Ej, det er Dr. Doomøen. Der skal så meget hen. Først skal jeg lige have fightet dig. Du er altså også bare derhen. Så vi skal jo også derhen til. Det er helt sikkert. Ej, det er bare alt, der skal derhen. Der er en til, der er døde. Vi får på den her. Så tager vi Rixels med. Wow! Kom så! Oh, du ramte hårdt! Du er så slidt, du forstår det ikke, men... Jeg skal altså op til dig. Ja! Perfekt der! Okay, fandt vi det. Skyld mig for healer, fordi der er altså to med derovre, der løber over ind. Ej, kunne det være vildt, hvis vi... Hvis vi kan få Dr. Doom. Jeg skal bare lige have scannet. Jeg har ikke så meget liv. Du tog min Artemis ud. Flowberry. Men der er ikke noget medkit. Medkit, please. Der er Bixil. Jeg er nødt til lige at loot det test hurtigt. Der er ikke andet før. Scannet nu. Og der var en, der blev ramt af den. Sidder og gemmer sig herovre. Yep. Flyver nu. Det kan jeg da også gøre. Flyver meget højt op. Okay, spændende. Vi så lige slå dig ned. Kom du selv. Hvor her. Og så kan vi blive Dr. Doom nu. Lad os prøve en gang. Det kommer til at blive så vanvittigt. Jeg tror altså, hun var lige ved at få den med den. Nu bliver vi altså Dr. Doom. Så får vi lige et andet Dr. Doom skin på. Sådan der. Og så kan vi altså bruge de her sindssyge ting nu. Ej, hvor er det vildt lavet. Og så kan vi se, at vi har altså 1000 liv. Det er jo voldsomt meget. Så hvis vi prøver at lande heroppe. Jeg kan ikke bruge min glider redeploy. Det er lidt underligt. Så hvis jeg venstre klikker, så er det de her... Hvad jeg skyder, Og så hvis jeg højre klikker, så er det sådan en her kæmpe laser. Jeg bare kan smadre igennem alt sammen. Jeg er så klar til at finde de sidste 6 personer. Og jeg er også bare sådan, jeg kæmpe stor virker det som. Lad os komme hen og finde nogen. Alle medaljer og alt det gode loot. Det ligger bare deroppe. Og en sat på. Åh, oh, det er en Iogard. Skal vi lige teste det her? Det er altså bursten der. Den gør ret god skade. Lad os prøve at... Jeg finder nogle flere. Og så har vi højre klik. Eller hvad hedder det? Ja, det er, hvor jeg reloader. Og den der kæmpe bold der, der bliver kastet. Så hvis jeg står ved den her væg her, så kan I måske fornemme, hvor høj jeg er. Ser ret vildt ud. Hvor gemmer de sidste personer så henne? Der er skud herovre. Der skal jeg afsted. Du gemmer sig herover et eller andet sted. Jeg tror bare, de flygter fra mig, fordi altså 1000 liv. Der skal virkelig lasers ekstremt meget for at vinde over mig. Du her. Og fri. Du kan ikke gøre noget. Det der. Og så får jeg livene igen. Altså også rimelig vildt. Jeg tror, man får 200 i sejfen. Altså liv igen, når man dræber nogen. Så jeg siger bare held og lykke med at få mig taget ud. Det bliver altså ikke så nemt. Ring til der. Jeg skal gøre sådan der. Oh, 70 skade. Så laser. Det var endnu et kill. Så er der jo kun 2 tilbage. Den vil have Dr. Doom's powers lige i hovedet. Jeg tror ikke, der er nogen, der ved med den. Jeg tror, der bliver noget til det. Man kan altså ikke emote. Desværre, det kunne da se ret fedt ud. En formbund, de sidste gemmer sig henne. I busken der måske. Der var ikke nogen. Hvad med busken derovre? Jeg ramte den. Der var heller ikke nogen. Og zup. Så tænker vi busken dernede. Nej. Var det heller ikke? Vi har desværre ikke den der scanningsmedalje mere. Det kan man altså ikke holde. Og hvis jeg åbner min inventory, den kan altså heller ikke droppe. Så blev Dr. Doom altså rimelig overpowered. Så bare de sidste grader kom frem. Jeg kunne godt tænke mig at kaste den der kæmpe kugle på dem. I hvert fald på en af dem. Er jo dernede? Nej. Hvor er så skud? Her. Grim. Jeg skal jo sådan der. Det kunne jeg ikke. Jeg vil godt have dig med det der hop her. Altså, du er velkommen til at prøve at skyde mig, men det kan man altså ikke rigtigt. Oh, er du færdig? Det er simpelthen det fedeste at løbe rundt som Dr. Doom. Så det er bare lige at finde den sidste person. Hvor end du gemmer dig henne? Det er et meget godt spørgsmål, fordi så jeg har ingen idé. Lige nu tænker jeg bare, at jeg busker. Og det ligner ikke, du gemmer dig i nogen af dem. Så det er lidt underligt, hvor du er. Lad os prøve lidt hen til næste zone. Her er du sidder og gemmer dig ind i huset. Der er i hvert fald fodtrin nu. Lad os prøve at hoppe op. Hvad sker der så, hvis jeg bare skal ned igennem her? Okay. Jeg kom der bare ned. Og laser! Ej, hvor er det sindssygt. Og så finder vi som Dr. Doom. What? Ja, det var et af de vildeste spil. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give den et kæmpe stort like. Og lad os bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.